Velkommen til e-vejledning, Danmarks nye vejledningsenhed. Du finder os på evejledningen.dk eller på uddannelsesguiden ug.dk. På e-vejledningen kan man få vejledning mandag til torsdag 10-22, fredag 10-20 og lørdag 12-20. Det er muligt at få vejledning via chat eller ringe, eller man kan også sms'e på 70 22 22 07, og man kan sende en mail døgnet rundt. Vi svarer inden for 24 timer. E-vejledning er jo en virtuel enhed, så derfor så lyder det lidt som om jeg taler ned fra computeren. Men vi har faktisk også nogle fysiske lokaler. Og dem kunne vi godt tænke os at invitere en tur rundt i. Og jeg tror, at Elsebeth vil være rigtig rar at vise os lidt rundt. Må ikke vi lige skal kigge ind i vores lokaler i Holmens Kanal. Velkommen til e-vejledning. Ny vejledningsinstans. Altid up to date med, hvad der foregår. Både inden for nyheder og inden for vejledning. Vi vejleder de helt unge, de lidt ældre unge, de voksne, forældrene. Og det gør vi faktisk via både chat, mail, sms og telefon. Vi gør det nogle gange inden for Frederiksholms Kanal. Det er herinde. Vi kigger lige inde så. Det er herinde, det foregår. Hans Erik, han er ikke på. Og Mie, hun er aktiv. Hun har chat. Og jeg er aktiv. Og venter på telefon og chat. Og så er Bo. Vi går videre. Jeg sagde, at vi var en ny vejledningsinstans. Prøv at kigge her. Det er resterne fra vores store udpakning af computer og skærme, headsets, det hele. Lad os kigge, hvad Kirsten egentlig laver. Hej. Ja, jeg er i gang med vagtplanen lige nu. Det er noget af et puslespil, man skal have til at gå op her. Vi har købt en masse lydisolerende materiale, som vi skal sætte op på Kirstens kontor, så hun ikke kommer til at larme for meget og forstyrre os. Vi har også et mindre mødelokale herinde. Vi kan jo ikke være herinde alle sammen. Vi er 10 fuldtidsansatte og 24 deltidsansatte. De deltidsansatte de vejleder mest hjemmefra eller fra deres primære arbejdsplads. Men her i mødelokalet, der ligger nogle materialer, som der er nogen, der mangler at hente. Jeg lader være med at læse navnene op. Lad os gå indenfor i vores sidste lokale. Det er et mindre arbejdslokale med 2 arbejdspladser til fordybelse, eller til hvis der er nogen, der taler meget højt, når de snakker i telefonen. Sidst, men ikke mindst, og det er virkelig vigtigt, der er kaffe og te nede på denne gang. E-vejledningens mange medarbejdere arbejder både for Frederiksholms Kanal, men også for hjemmearbejdspladser. E-vejledningens medarbejdere kommer med vidt forskellige baggrunde, men har alle sammen rod i vejledningssystemet. Der er vejledere fra Ungdommens Uddannelsesvejledning, fra studievalg og fra jobcentre. Og til at styre dem alle sammen har man valgt Kirsten Haren Larsen. Og her er, hvad Kirsten har af forventninger til det kommende arbejde med e-vejledning. Jamen, e-vejledningen er jo et helt nyt initiativ, som skal forsøge at supplere de andre vejledningstilbud, der er her i Danmark. Og det gør vi ved at bruge nogle nye medier og prøve nogle ting af der. Og så på den måde få fornemmelse af også, hvad de unge og også lidt ældre kunne tænke sig at bruge. Og hvordan de føler sig tilpas med for eksempel at få vejledning på chat. Så det er vi rigtig, rigtig spændt på at se, hvordan det spænder af. E-vejledningen er jo samtidig en helt ny form for organisation, hvor vi har rekrutteret medarbejdere i hele Danmark. Og vi skal skabe en organisation, som både består af nogen, der er fuldtidsansat og nogen, der er deltidsansat. Og det er jo en kæmpe stor udfordring at prøve at få lov at organisere det og se, om ikke vi kan skabe en rigtig god enhed, som arbejder på tværs af både forskellige vejledningsformer og ansættelsesformer og på tværs af landets grænser også. Så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. E-vejledningens medarbejdere, de har sådan set været godt i gang i over en måned, så de kunne blive klar til at starte på den opgave, der ventede dem her den 3. januar. Det har ikke bare været faglig opdatering, det har også været at skulle lære nye teknikker, nye mennesker og ikke mindst ny måde at agere på. Her er et par indtryk fra vores mange seminarer. Godmorgen. Vi står uden for DGI-byen, hvor vi alle sammen har sovet. Nogle har sovet godt, nogle har sovet skidt. Vi venter på taxaer. Der er bestilt mellem 25 og 30 taxaer til at flyve mange mennesker. Og vi skal ud i Unicen og vide noget om rejser. Noget om noget andet. Jeg ved ikke, hvad det går ud på, men det bliver spændende. Det er der ingen tvivl om. Og så skal vi lave nogle workshops. Så skal vi have julefrokost. Vi glæder os. Det bliver en dejlig dag.
Roger. Ja, det vil jeg for. fætter, der også kunne ligge og rode her, det er sådan noget som de få daghøjskoler, som har overlevet forskellige streger. Det er ikke meningen, at jeg slavisk vil gå igennem det her, fordi man kan sige, rigtig mange af jer, der arbejder i det her, jeg vil sige, det var, at der jo normalt ligger et flow her på, at her ligger der nogle uddannelser, som søges af begge grupper. E-vejledningen kommer til at høre under UNIC, Danmarks IT-center for uddannelse og forskning. Men sådan en lille ny en. Hvad siger administrerende direktør Dorte Olesen til sådan en? Det er rigtig spændende at få sådan en helt ny aktivitet som e-vejledning. Vi har jo på UNIC i vores historie flere gange sat helt nye projekter i søen, helt nye aktiviteter, som ingen havde hørt om før i Danmark. Og det prøver vi så nu igen. Det synes jeg ligger i flot fortsættelse af vores historiske tradition, og samtidig så er det jo noget helt nyt og spændende, der kan få rigtig stor betydning for alle skoleelever i hele Danmark. E-vejledningen har rod i Undervisningsministeriet, nærmere sagt Undervisningsministeriets kontor for vejledning. Og en af de personer, som har haft rigtig meget at gøre med fødslen af dette store projekt, er specialkonsulent Hanne Voller. Jeg ser e-vejledning som et tilbud om vejledning til alle, uanset alder og niveau, som kan henvende sig på en meget lange åbningstider. Jeg ser også et tilbud til både unge og voksne, at de kan henvende sig via de medier, som de selv har lyst til at bruge.
Desuden så er e-vejledning jo den første af sin art i Danmark, og jeg håber, at der er mange, der får interesse for den, og kigger noget mere på den, også ud fra en forskningsmæssigt perspektiv. Og nu tilbage til det, som det hele handler om. Vejledning via e-vejledning. Vi har fået lov at kigge med, da Juliane tog en prøvetur i den nye vejledningsportal. Skal vi finde uddannelser? Fritekstsøgning. Så må du indtaste det her spansk. Hvad skal man skrive der? Fritekstsøgning. Ja. Spansk, yes. Spansk sprog. 3 år. Specifikke adgangskrav. Det er 3 år med bachelor. Jeg mener, det er min kvalifikationsniveau. Det kan du. 70, 22, 2207. Ja, Juliane. Hej, jeg vil høre, om du kunne hjælpe mig til, hvad jeg skal vælge, når jeg er færdig med gymnasiet. Fordi at, jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg vil. Jeg kan rigtig godt lide sprog, og jeg vil gerne ud at rejse og se verden og sådan noget. Min hovedfag det er spansk og engelsk og fransk, som har jeg på A-niveau. Ja. Jo, det vil jeg kigge på så. Tak for det. Hej. I design og grafisk arbejde. Javel. Design og grafisk arbejde. Grafisk design. Hvor skal man tage den? Og det står at kan du ikke prøve at spørge om det? Jo, men i der chat nu. Ja. Sidst, men ikke mindst, og det er virkelig vigtigt, der er kaffe og te nede for endegangen.